Mona Henriksen, du har været med i Gadekirken København i et stykke tid nu. Og du har fortalt, at lige da du begyndte, der havde du sådan en ret stor frygt for at gå ud på gaden. Hvordan overkom du det? Hvordan jeg overkom det? Ja. Altså de første 3 gange, jeg var ude, tror jeg slet ikke, jeg talte med nogle mennesker. Den måde, jeg overvandt det på, det var faktisk den der fornemmelse af at springe ud fra en 10 meter vippe. Ja. Altså, nu skulle det bare være. Nu skulle det bare ske, ja. Ja. Og med det, eller hvad skal man sige? Men hvad gjorde du så? Du sprang ud fra en vippe, det gjorde du ikke i praksis, altså. Hvad gjorde du? Gik jeg hen og talte med en? Ja, og hvad skete der så? Ja, den vedkommende afviste sig, men afviste mig. Ja. Men for mig var det jo en sejr, fordi jeg brød min egen komfortzone. Ja. Ja. Og så, vi kan måske lige repetere, altså din egen baggrund, det er, at du har ikke altid været kristen. Nej. Og så gennem Bo kom du til at høre om det her. Ja, eller han fortalte om Jesus. Ja. Ja. Men du har vokset op i sådan en ganske almindelig dansk familie. Ja. Døbt og konfirmeret. Ja. Men det har ikke betydet noget for dig, eller? Det, der har betydet mest for mig, er, at på et tidspunkt så tog jeg beslutningen om, ham Gud vil ikke have noget med at gøre, så jeg meldte mig ud af folkekirken. Okay. Ja. Fordi min forestilling var om Gud, det var, at han var mest optaget af at sidde deroppe og skælde ud og lave streger i bogen. Okay, så du troede, at Gud ligesom var sådan en dommer? Det var min forestilling. Ja. Og der var en masse ting, som du ikke brød dig om, at Gud han jamen, og ikke nok med det. Jeg havde mig faktisk mange gange med var i kirke til et eller andet. Ja. Så havde jeg sådan den der oplevelse af fordømmelse. Så jeg havde egentlig jeg havde aldrig haft lyst til at komme i kirke. Nej. Men så kommer Bo pludselig der, og du møder ham, I møder oven i købet hinanden, fortæller han på en nudiststrand. Ja. Og så begynder han at fortælle og snakke om Gud samtidig. Ja. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg er faktisk mere flov. Ja. Sådan lidt, fordi han inviterer mig også hjem, så har han jo Bibelen liggende, og han har nogle kristne blade, og sådan noget har man da ikke liggende frem, sådan noget, det gemmer man da væk. Det synes du, man skulle have gemt væk, sådan noget. Ja. Altså, på det tidspunkt er jeg så også lidt involveret i den alternative verden med numerologi og astrologi og alt det der, hvad det ellers hedder. Så du synes, det var mærkeligt, at han var så åben om de der ting? Ja. Og så på et tidspunkt, så fortæller han bare, og han snakker bare om ham Jesus, og snakker sådan meget overbevisende. Og så dagen efter skal jeg faktisk, eller Bo har så bedt for mig i mellemtiden. Jeg skal faktisk spole lidt tilbage, fordi jeg også samtidig holdt op med at drikke, og det har jeg ikke fortalt nogen mennesker. Det fortæller Bo det, og det synes han jo bare er flot. Men jeg synes jo bare stadigvæk, altså som kvinde, så er det bare flot. Og det er bare sådan, det er. Men så beder han for mig i forhold til en fest, jeg skal til, og det er ude på Amagerbro. Og da så kommer det ud, så er der ingen mennesker, det vil sige. Så jeg tager jo hjem igen og græder, og så står jeg nede ved den der lille kiosk, lige hvor jeg bor, og tænker, nu giver jeg mig til at drikke. Og så går det op for mig, jamen, hvis jeg giver mig til at drikke, så dør jeg jo ikke af det. Jeg vågner bare op med tømmermænd. Men så jeg går i seng, så næste morgen, så kører alt det her jo, den der oplevelse af, at Gud er til, kører stadigvæk i mig. Ja. Så på et tidspunkt, så falder jeg på knæ, og så siger Jesus, hvis du overhovedet findes, så må du hjælpe mig nu, for jeg kan ikke mere. Så der foran mig står Jesus så med hænderne sådan rakt ud. Ikke sådan synlig, men jeg er ikke i tvivl om, hvem han er. Du føler, han ligesom er der på en eller anden måde. Ja, altså det er bare sådan, ligesom om han står der. Ja. Og så siger han til mig, rejs dig op, tag tårerne af kinderne, gå en lang tur og køb Bibelen. Og det første, jeg tænker så er jo, ej, hvis jeg fortæller folk det her, så tror de, jeg er skør. Så tænker jeg, ej, nu har jeg jo, hvad skal man sige, bedt eller spurgt jo ikke, så må jeg jo heller gøre, hvad der blev sagt. Ja. Og så ender med, at da jeg rejser mig op, gør det faktisk op for mig, at jeg faktisk holder op med at græde. Og sådan lige umiddelbart kan jeg faktisk huske, hvorfor jeg er så ked af det. Men når jeg så tænker efter, så kan jeg jo godt huske det. Ja, men du har, altså det er sjovt, du siger, at så stod Jesus lige der. Altså du har en meget stærk oplevelse, at han faktisk er der usynligt på en eller anden måde, ikke også? Ja, synlig usynligt. Altså, og siden han er jo gået op for mig, grund til, at jeg tror, jeg vidste, hvem han var. Ja. Det er jo fordi, det er jo min ophavsmand. Altså det er jo, altså, du kendte ham ligesom på en eller anden måde i forvejen. Ja, altså han er jo min skaber, jo. Ja. Og så går du ud og køber en bibel, eller hvad gør du? Ja, jeg går simpelthen en lang tur og køber en bibel. Ja. Og det er sådan, at jeg nede ved boghandlen, så står jeg og kigger på alle mulige børnebibel, fordi det her, det er ikke til mig. Og jeg får den der også pakket ind. Og så går jeg så videre ned på biblioteket, fordi jeg godt mærker, at det her, det er stort. Og så kommer hjem, så bliver den bare lagt på sofabordet. Og så går jeg, altså så sover jeg simpelthen et par timer, fordi det er simpelthen forvældende. Og den ligger lidt der, da jeg så vågner igen og kalder. Og så begynder jeg at læse. Jeg har så fået at vide, at jeg skulle læse det Nye Testamente, men jeg starter faktisk
det gamle. Nå. Og så læser jeg jo hele skabelsberetningen hen til Adam og Eva og Kain og Abel. Nej, der stopper ved Kain og Abel, fordi det gider ikke læse. Fordi det kan jeg godt huske. De begynder bare at slå hinanden ihjel. Ja, det gider du ikke. Ja, nej. Og så har jeg ligesom fået oplevelsen nok den dag jo ikke. Ja. Og så løber det næste uge, så læser jeg faktisk det nye testamente. Ja. Og det er bare sådan, wow, hvor har det gemt sig henne i ord? Det var ligesom nyt for dig alligevel, selvom du egentlig sådan tænkte, du havde taget afstand fra Gud og så videre, men du får et nyt billede af Gud. Fuldstændig. Ja. Jamen, altså, i dag ved jeg jo, der blev jeg faktisk født på ny, uden jeg anede, hvad det betød, og jeg anede heller ikke, hvad der skete den dag. Nej. Det var faktisk for, søndagen efter, jeg kom ind i kirke første gang. Ja. Ja. Og så, du lærer at bo og kende og så videre, i dag er I gift, ikke? Og så videre. Ja. Og så er det så, du er begyndt at gå på gademission sammen med Bo. Ja. Ja. Og du har så det der med, alligevel du er noget bange for at gå ud og møde vidt fremmede mennesker og begynde at snakke med dem om Gud, selvfølgelig. Det vil vi alle sammen være bange for. Ja. Ja. Men først så overvinder du dig selv ved, at du ligesom du går bare hen til et menneske til sidst, efter du har været med tre gange. Ikke? Ja. Men du siger, at du ville ønske, du havde vidst, du kunne gøre det på en anden måde. Hvordan skulle det være så? Jamen det var fordi, nu, så efter vi startede med gadekirken, så har jeg faktisk fået den der længsel og vil snakke med folk alle steder. Ja. Og det er jo også en frygt, der skal overvindes. Ja. Fordi nu er det ligesom gadekirken, altså der hvor vi går fast, det er jo ligesom blevet en komfortzone jo, ikke? Ja. Men når så skal gå ud selv, så var det, altså på en eller anden måde, så fik jeg fat i Davids historie mod Goliat. Ja, David og Goliat. Ja. Og så har jeg begyndt at læse de der og proklamere de ord, David han siger, ind over mit eget liv. Ja. Fordi jeg tænker, jamen, Guds mod bor jo i mig, for Gud er jo interesseret i at fortælle om Jesus. Ja. Ikke? Og så på samme måde som David går op i, David var jo en lille splice og går op imod en kæmpe Goliat, ikke også, som var meget stærkere, og alle frygtede ham osv. Ja. Og der siger David sådan nogle ting. Hvad er det, han for eksempel siger? Du siger, at man proklamerer det, han siger. Jamen, først en gang, så siger han jo, altså, så står de to herrer jo over for hinanden. Ja. Så siger han, de her, altså Israels herre, de er jo optaget af at snakke om, hvor stor Goliat er jo, ikke? Ja. Så kommer lille David der i sit hyrdetøj jo, ikke? Ja. Så siger han, hvad gør man ved ham, som slår den filister ihjel og fjerner forhåndelsen fra Israel? Ja. Og så peger han fingre af ham, så siger han, hvem er egentlig den uomskårne filister, siden han tog hånden af Gud? Den levende Gud jo, ikke? Ja. Og så gik det op for mig, når jeg så gik, jeg går som cirka en time hver formiddag, at når jeg gik og sagde de ord, så oplever jeg faktisk, det mod flytter ind i mig. Ja, altså det bor i min ånd jo ikke, men det bliver en del af min person. Ja. Sådan at du ikke på samme måde er bange for kæmpen, eller den kæmpe i dit liv. Ja. Og så måtte jeg jo tage det i små skridt jo ikke, at så måtte jeg sådan, i starten var det lidt med at bare snakke med folk, jeg mødte. Ja. Og så Jeg kom mere og mere med Gud på jo, ikke? Ja, nemlig. Og jeg bruger det faktisk stadigvæk. Ja, nemlig. Ja. Også til at overvinde, hvis du møder nogle kæmper, eller hvad skal vi sige, kæmper, det kan være mange ting, ikke? Jamen, også det kan være store forhindringer i ens liv, eller et eller andet, ikke? Ja. Så skal man gå op imod det, ligesom da vi gik op imod Goliat, ikke? Ja. Og stole på Gud, og så videre. Ja. Proklamere tingene. Ja. Og han fortsætter jo derudad, jo, ikke? Altså også på det tidspunkt, hvor han... Hvor Goliat faktisk siger til ham jo ikke. Ja, hvor han håner ham. Og siger, tror du, jeg er en hund jo ikke? Ja. Og så siger Goliat til ham, nej ikke Goliat, David jo til ham jo ikke. Ja. Du kommer mod mig med svær og spyd og krumsvær. Mm. Jeg kommer mod dig i herskers herres navn, Israels lavrækkers Gud. Nemlig. Og så fortsætter han, og i dag vil Herren give dig i min magt. Ja. Jeg slår dig ihjel og skiller dit hoved fra kroppen. Mm. Altså, han er jo sådan her, og den anden er jo 3 meter høj, ikke? Altså, det er jo næsten vist. Nemlig. Ja. Så han går i tro, simpelthen. Altså, han ved, hvad han vil, og så kaster han jo så lige for at fortælle historien, ikke? Han skyder med sin fletsbue, eller hvad det hedder. Nej, det er en stenslynge. Stenslynge. Der har nogle små sten, og den slynger han i panden på Goliat, som så falder om, og så tager han sværet og hugger hovedet af. Ja, ikke? Og det er en der Goliats svær, jo. Han tager Goliats eget svær, Han slår ham med hans eget svær. Ja. Så den har inspireret dig, den historie, og du har også fortalt din historie i den her bog, som du har skrevet, som hedder Et trompet kaldt for kriger om ny gademission. Der har du også fortalt noget af din egen historie i hvert fald. Ja.
Så den kan man bestille og købe på blandt andet udfordringens webshop, som hedder hosianna.dk, og så kan man søge på den der. Og jeg har også en hjemmeside, som hedder gadekirkenkbh.dk. Ja. Ja. Så der kan man komme i kontakt med jer. Ja, og være med. Ja, tak for det.